Du, men jeg er lidt på en sag her. Jeg skulle høre, om du kunne gøre mig en tjeneste. Ja. Kunne du sende to gutter ud til Strandlovsvej 12 på Amager? Det er lidt en haster. Ja, hvad drejer det sig om? Der bor en Michael Berg. Han er tidligere dømt, og han har kidnappet sin ekskone. Og de er på den adresse, eller hvad? Nej, de kører nordpå. De er i Nordsjælland. Nå, men så skal du snakke med Nordsjælland. Jamen, det har jeg gjort. Jeg forstår ikke Nej, helt det. Nordsjælland leder efter bilen, men hans hjemadresse ligger i din kreds. Så vi skal have nogen derud for at prøve at se, om vi kan finde ud af, hvor han er på vej hen. Er der nogen på adressen, som vi kan tale med? Han bor alene, så det ved jeg ikke, men ellers må I bare bryde ind. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Men I kan bare bryde ind. Asger, jeg hørte ikke, hvad du sagde lige der. Kom. Prøv at høre, jeg har talt med en 6-årig pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer så hjem. Så stopper du! Det er ikke din opgave, det her. Det ved jeg godt. Ja, det gør du nemlig. Er det her noget med i morgen? Jeg har det fint. Jeg prøver bare at gøre mit job. Jeg prøver bare... Du vil ikke have, at jeg sætter dig sammen med en ny psykolog? Altså, jeg ved, at du ikke var så glad Nej, for jeg har det fint, siger jeg. Jeg har det fint.